Velkommen til det nye Venstre.dk, som vi lancerer her i Hanstholm, hvor Venstres folketingsgruppe holder sommergruppemøde. Vi startede tidlig i morges med fiskeriaktion, og om lidt holder jeg pressemøde under overskriften Nye tider, varig velfærd. For det er nye tider i Danmark og i dansk politik. For 2 år siden blev vi ramt af en global finanskrise, som med et slag forandrede vores vilkår dramatisk. Fra medvind til modvind, vi tabte eksport og arbejdspladser, vi blev et fattigere land. Det er de nye tider. I Venstre går vi ind for velfærd. Vi holder meget af det danske velfærdssamfund. Men vi ved også, at forudsætningen for velfærd, det er velstand. Før sommerferien fik vi gjort op med kriseregningen. Nu kan vi i den nye politiske sæson, vi snart tager hul på, koncentrere os om det offensive, det fremadrettede, at få væksten igen, at få skabt mere velstand som forudsætning for varig velfærd. På pressemødet om lidt vil jeg præsentere nogle forslag, og mange flere vil komme til i løbet af efteråret. Fordi nu skal dansk politik handle om at få vækst og velstand igen. Det er de nye tider. Ikke fordele penge, vi ikke har, men fokusere på, hvordan vi får skabt nogle flere som forudsætning for varig velfærd.